ret øget tid til den socialkonstruktivistiske hypotese, at den er sandt. Fordi at ellers, altså det var så usandsynligt, at man vil finde det der, i lyset af det, vi ved. Det vil sige, at det er en måde, altså en simpel og ret ukontroversiel måde, at opdatere ens tro eller tillid til en hypotese, i lyset af det, man finder i virkeligheden. Og det er den måde, den udtrykkes på. Det er langt nemmere at komme med et eksempel, som jeg vil komme med nu. Og det er fra historien Silver Blaze. Igen, jeg fortalte jer, at Sherlock Holmes, han var bayesianer og lavede process tracing. Selvom han vidste det måske ikke selv. Men den her historie om Silver Blaze, der går ud på, at der er en berømt væddeløbshest, der hedder Silver Blaze. Den bliver bortført. Den forsvinder mystisk midt om natten fra stablen. Og og det er ret mystisk, hvordan at den her hest det bliver væk og så videre. Holmes han laver en teori om det, som forbinder at det her hest at en gerningsmand, og så at hesten bliver væk, som er Y. I det, der er en række led, altså nogle delhypoteser, for hvad det skal være, hvis de forskellige kausale led skal være, hvad skal det være til stede. Og han opstiller i hans, altså vil man vil have en x, det hedder her, og så vil man have en række af de her små kausale led. En af dem en af hypoteserne er, at gerningsmanden er en insider. Men det, som Sherlock Holmes, hans erfaring, siger ham, er, at hvor plausibelt er det, at en insider vil gerne stjæle deres egen hest? Det giver altså ikke nogen mening. Det vil sige, at det her prior probability, det er ret lavt. Det giver ikke nogen mening, at ham her velkommende skulle hugge, altså en insider skulle gerne hugge hans egen hest i forhold til en masse alternative hypoteser, som er langt mere sandsynligt. At det var for eksempel en konkurrent, der gerne vil hugge den hest lige før det der vigtige væddeløb, så hans hest kunne vinde, og han vil tjene en masse penge. Det vil sige, at prior probability, Holmes er faktisk ikke ret stolt af hans tese. Han tror ikke på, at det er sandt. Altså, han sætter sådan ret lavt værdi på det der prior. Så har han sådan en empirisk, altså en hypotese, altså, at hvad har man egentlig forventet at se i den her, som han tester ved at have en observation. Det hedder hunden, som ikke gøde. Holmes har fået at vide, at der er en hund altså i stablen, som gør som sindssyg. Hver gang at Holmes er inde, så går den helt amok. Hver gang at andre folk er inde i det der stablen, den går også helt amok. Men han får det at vide fra mange forskellige kilder, at hunden gøde ikke den nat. Det vil sige, at han kan gå ind og proppe det ind i hans Bayesians formel. Og vil sige, at hvor sandsynligt vil det være, at hunden ikke vil gø. Altså hvis vi ser, den observation, der hedder hunden ikke gøde, i forhold til den insider.
det er ret stor, eller ret højt, ret sandsynligt, at hvis man finder i, at H er sandt, i og med, at det er svært at forklare i med andre måder. Man kunne sige for eksempel, at det kan godt være, at at der var nogen, som smuglede gift i hundens mad, men det skulle være, at man smuglede det ind i huset, hvor at hundens mad bliver givet ud, fordi at hvis man satte det bare ned i hundens mad, så vil hunden selvfølgelig gø, når den så en udefrakommende. Så det er jo sådan, hvis man finder i, altså, så er det jo ret sandsynligt, at H er rent faktisk sandt. Og det, som Sherlock Holmes så gør, er, at han propper det ind i hans Bayesians formel, hvor man har altså det der likelihood function, eller estimeret sandsynlighed, gange hans, prior, altså hvad han troede endelig på forhånd, hvor sandsynligt, at det var, at den her hypotese var sandt. Også i forhold til, altså i og med, at den her er 0,2 eller 20%, så må man sige, at umiddelbart den mest sandsynlige alternative hypotese, at det var konkurrenten, den er rimelig sandsynlig. Men det, som er interessant her, er, når han finder, at hunden ikke gøde, så gør det, at man kan opdatere ens forhånds tro på den her tese til, at efter han har foretaget den der observation, så siger man, at altså fra 20% til, ja, det er sådan lidt, det står ikke i historien, at det er 69,2. Men i hvert fald, han får også den i og med, at han finder noget, som så er usandsynligt. Hvis ikke H er sandt, så må det være noget om snakken. Så må H, altså vores tillid til H, stiger. Altså til at H er sandt, stiger betragtet. Og det, man endelig bruger den her logik til, er, når man skal lave hypoteser, og lave kausal inferens med process tracing, er, at man formulerer, altså det er som regel ikke 0,2. Vi har, jo i den her eksempel, er der måske vores prior, det er ikke ret stor, til at vores tillid til, at socialkonstruktivisme vil have ret i sådan noget så vigtigt som afslutningen af den kolde krig, de sovjetiske beslutninger. Den er vi ikke ret stolt på forhånd, hvor at vi har nok have en højere grad af tro på realisme. Så vil man formulere en hypotese, således at for eksempel man må sige et eller andet om, at jamen hvis det er, at vi finder i de her arkiver, at de faktisk ikke overvejede at gå i krig, den her vil være ret højt, så vil man proppe det ind i det der model og sige, når vi har foretaget vores studie, og hvis det er, vi finder, at den her, den der, at den rent faktisk holder, selvom det er usandsynligt, så vil vi tro på, at altså vores posterior, så vil vores tro på den socialkonstruktivistiske hypotese, at den er sandt, stige betragteligt. Og det siger, at man skal formulere ens hypoteser, som altså på den måde, at man skal tænke på, altså inde i de her likelihood functions. Og det vil jeg komme tilbage til. Fordi jeg tror endelig, at det er måske en tid til måske et spørgsmål eller to. Hvis der er nogen ellers, vil jeg efter pausen komme lidt væk fra den her mere abstrakte, og så ind i, hvordan ser en process tracing ud i praksis, hvad er det, man gør, og hvordan forbinder man det her med Bayesianisme ind til at kunne lave kausal inferens i noget, som I skal bruge, for eksempel i et speciale eller lignende. Jeg tror faktisk, jeg vil lige, nu har jeg snakket det der med n lige med 1, og så videre, men de fleste, der laver process tracing, de laver